Så skal det handle om eksotiske dyr. Derfor står vi her ved pingvinerne i Zoologisk Have med vores livsstilseksperter Bugge og Ronald. Velkommen til jer. Først vil jeg starte med at spørge pingviner. Hvor er det, de normalt lever? Rundt omkring, hvor fanden skal vi vide det fra? Det kan vel for fanden være lige meget. Ja. Hvad fanden glor du på? Hvad glor du på? Spørger du, hvad den glor på? Den går bare rundt og hygger sig stille og roligt. Nej. Ej. Det er sindssygt barnligt, det der. Hvad tror du står med en pistol, eller hvad? Det er det eneste, de har respekt for. Prøv at høre, de står jo bare og kigger. Hør selv. Du skal ikke være med at... kigger på dem hele tiden. Slapper du af? Her kommer en film med Carlo og Walter. Ved du hvad? Walter og Carlo. Nej, nu slapper I helt af. Nej. Hold op med det der. Nu kommer der Walter og Carlo-film. Prøv nu at slappe lidt af. Vi skal til at snakke om de her pingviner nu, ikke? Du snakker slapper af. Nu slapper du af med det kropssprog der. Er I bange for dem? Er det det? Nej. Så prøver vi igen nu. Kom så her med det. Vi står her ved de eksotiske pingviner, og de er jo sorte og hvide. Hvorfor er det, at det lige netop er de farver, der bryder pingvinerne? Du skal ikke spørge. Hvorfor har I så meldt jer som livsstilseksperter, hvis jeg ikke skal spørge jer om det her? Fordi mørker de er. Ja, fordi der hvad? skal nye ting til. Hvad mener du? Så mister du måske en tunge. Det kan du ikke svare på. Har I lyst til at snakke mere, eller har I lyst til at stå og sige Hvad fanden glor du beskidte på? ting? Hvad fanden glor den på? Den er klar til at angribe det, der siger. Jeg står fandme og glor frækt på Bugge. Hvad fanden glor jeg på? Prøv at tie stille. Nu tie stille. nej, slap Tie af. stille. Tie stille. Ronald og Bugge, vi står foran pingvinerne, og jeg har faktisk en lille overraskelse til jer. Fordi vi har selskab af en dyrepasser i dag. Rikke har givet os lov til at komme ind til pingvinerne en tur. Hvem af jer har lyst til at komme ind til pingvinerne? Nej, det vil Bugge gerne. Okay, det vil du gerne, Bugge. Ja. Vil du gerne det? Ja. Okay. Du vil ikke med, Ronald? Nej. Stop. Ja, ja. Fanden må jeg ikke komme derind. Du sagde, at du ikke ville med herind, fordi du var bange for dem. Jeg runder ikke herinde. Han er fandme ikke blevet spurgt, om han vil med derind, Pæborg. Du sagde, at du ikke ville med derind. Hallo, skulle vi ikke herind? Jeg skal ikke derind i hvert fald. Jeg vil fandme gerne derind. Okay, men du skal være stille. For fanden, de glor på mig. Peter, hvad fanden glor du på? Det er simpelthen så trættende, at de står og hisser jer op over ingenting hele tiden. Altså. Hvem fanden er det, der hisser sig op? Ja, jeg er ved at blive en lille smule træt af jer, og derfor så hæver jeg stemmen. Det må Er jeg du bange for din mor? Du skal fandme. Hvad? Kan du lide det? Sluk. Slap af. Kom on. Nu Jeg gider snakker ikke vi mere. bitte augustfilm. Hold op med det der, og så ses vi næste uge. Fanden, jeg er så træt af det her tv-program. For fanden der!